For nylig, der havde jeg været ude at rejse og kommer hjem, står på et toilet i Kastrup Lufthavn og vasker mine hænder. Og det skal så lige siges, at det var et pigetoilet. Ja, fordi jeg er ligeglad, om det er et dreng- eller et pigetoilet. Så vigtigt kan det ikke være, så stor forskel er der heller ikke på os. Jeg prøver at nedbryde det der. Et toilet er et fucking toilet. Og det ved, jeg ved, drengene er med mig, men der er mange piger, der sådan... Nej, fordi et tisser på brættet inde hos os. Ja, det er rigtigt nok. Men det gør vi også inde hos os. Det har ikke noget med jer at gøre. Der er ingen sammensværgelse. Okay. En pige kan jo altid gå ind på et drengetoilet, hvis der er optaget inde hos jer. Så springer I rask væk 3 drenge over, der står i kø med krydsede ben og vand ud af øjnene, ikke? Hej, jeg er bryst, jeg smutter lige foran, drenge. Okay, det er ondt. Jeg så en pige på toilettet. Det var frækt. Hvis jeg går ind på et pigetoilet, så bliver jeg omringet, når jeg kommer ud igen, ikke? Hallo, Mr. Jacob, hvor tager du skal hen? Stop, hvad så? Ja. Hvad laver du? Du ligner ikke en pige. Jeg ser ligesom ingen bryster på dig. Nej, tak, og så i lige måde. Må jeg ikke godt komme ud nu? Med far for Anne-Marie Helger endnu en gang vil kalde mig for nazister, men også indrømme, at jeg en enkelt gang har taget et handicaptoilet. Det var ikke for at træde på nogen. Jeg tjekkede selvfølgelig, at der ikke var nogen kørestol i nærheden. Så kommer man ud. Hey, fedt, god plads, sejt. Kommer ud igen, og så står der en eller anden kappeklædt selvfed hævner, ikke? Der lige skal holde øje med, om jeg nu også kan gå eller ej. Det må ikke gå, hva'? Hvad vil du gøre, hvis der kommer en rigtig handicap, skal bruge toilettet, og du sidder derinde, hva'? Nå, undskyld, spasser, der er ledig nu. Slap af. Nå, jamen, tilbage til historien fra Kastrup Lufthavn. Jeg står som sagt ude på det her pigetoilet og vasker mine hænder. Da jeg pludselig hører en kvindelig svensk røst til højre for mig, som siger... Ursäkta! Jeg tror, ni gått fel. Det skal jeg lige have igen. Dit bud er, at jeg er gået forkert. Okay, stod der Uppsala Lufthavn på skiltet derude? Stod der velkommen til Jotunheim? Din lille rynkede, rumpenisseagtige, snusknaskende, violinspillende, træskodansende, langrendsløbende, harpiks likørdrikkende, træhest eksporterende, ABBA-elskende, skærgårdsbadende, kødbolle jonglerende og basa hvide knækbrødsknasende, super sokke gøltrold af en fucking Alfonso Åberg wannabe.